Mit navn er Charlotte, og jeg er mor til Nana, som har ADHD. For mig var det vigtigt, at hun fik nogle succesoplevelser, fordi at hendes impulsivitet godt kunne give hende nogle slag, når hun startede i skolen. Så det, at hun fik nogle succesoplevelser og fik nogle sunde interesser, som gjorde, at når hun blev ældre, så i stedet for at gå rundt på gaden, så havde hun klubben at holde sig til. Så jeg var faktisk på jagt efter en sportsgren, som jeg tænkte lige kunne være henne, og det blev så cheerleading. Jeg så et opslag nede på Viby Skole, tror jeg, hvor at jeg tænkte, at det var perfekt, fordi at der var dans, plus at hun fik brugt en masse energi, fordi der også var gymnastik i det. Og så startede hun dernede, og det der er hun jo så gået i rigtig mange år. Hvad er det, cheerleading kan for Nana, som skolen for eksempel ikke kan? Da hun havde det allerdårligst, der kan jeg huske, hun sagde, at cheerleading var det eneste sted, hvor hun kunne komme, hvor at hun vidste lige præcis, hvad de forventede af hende. Og at hun vidste, at hun kunne leve op til kravene. Hun har fundet selvværd igennem sporten. Og det har betydet rigtig meget, fordi det er noget af det, som hvis man har ADHD, tit og ofte, så får man rigtig mange nederlag. Og ikke ret mange succesoplevelser. Og der har cheerleading været med til at bygge hende op. Hun har altid været stolt af at være cheerleader. Det har været noget, som hun siger har været en del af hendes identitet. Så det har givet hende noget ballast. Også i forhold til, når hun nu skal læse videre. Så er der mange af de ting, som hun har lært ved cheerleading, som hun kan bruge i en videre uddannelse. Cheerleading har været et frirum for hende, hvor hun har haft lov til at være Nana, hvor hun ikke har skulle tænke over, hvordan hun gebærdede sig, kan man sige. Der har været en forståelse også, både fra hendes holdkammerater og fra hendes træner. Og de har også været med til at hjælpe Nana ved nogle af de ting, hun har svært ved. Lige så vel som hun også har været med til at hjælpe hendes holdkammerater, når de har haft det svært. Da hun fik diagnosen, der havde hun et par år, hvor det var rigtig, rigtig hårdt. Og der var cheerleading hendes faste holdepunkt. Altså det var det, der gjorde, at hun der var med til, at hun kom igennem det.